Didn't think so. God, hvor er det bare en kedelig time. Jeg fattede bare nada af det Torben sagde. Men det er nok også bare fordi jeg har hovedet fuld af forårets nye mode. Har du set den nye Gucci-taske? Den må jeg bare have. Så den Anne David gik med til Copenhagen Fashion Week. Det var bare så meget sidste års kollektion. Apropos, så du, hvordan Bloom til New York Fashion Week. Han var bare død cute. Nå, babe, lad os møde ud og shoppe. Bye, darling. Jo, så der! Hvad, mand? Jeg lavede mindst 10 respektfulde kickflips i går, mand. Det gav totalt street respect. Nå, men jeg tror, jeg smutter ud med resten af min crew. Og battler. Jeg sværger. Snart vil jeg vælte mig i masser af penge og smukke chicks. Jeg sværger. Der er ikke engang